Hej hej. Jeg synes lige, jeg vil vise Dines' lille søster. Hun er kommet hjem i dag, og Dines er allerede rigtig glad for hende. Og det er jeg i den grad også. Jeg laver en lille video nu, fordi jeg fik ikke lavet en box-opening video, da jeg fik et migræneanfald, ligesom hun kom. Så jeg kunne ikke lige overskue og skulle lave en video. Så derfor viser jeg hende frem nu. Hun tager en helt umodificeret sut, hvilket er grunden til, at jeg valgte hende. Og hun er så dejlig. Hun har tørre læber. Og så sidder der en lille smule puder også. Måske også lidt herinde i munden. Fordi det er det, der gør, at sutten den kan glide lige så stille ind og ud. Sådan. Så har vi den lige ud igen. Så har hun talknupper på næsen, krassemærker, rutede øjenvipper, malet øjenbryn, ingen hår, fordi jeg synes, at hendes hovedfacon den er så smuk. På hænderne har hun tør hud. Det er jo helt fantastisk, hvad Trine hun formår. Og ligesom Dines har sit hjerteformede modermærke her, så har lille søster sit hjerteformede modermærke der. Og så hernede på den ene fod, der vil jeg gerne lige vise frem. Fordi der er så på fødderne også tørt hud. Og så har hun det lille sår fra en hælprøve, som de får lavet et par dage efter fødslen. Jeg synes, det er sådan nogle seje detaljer at have på dem, og derfor bad jeg om at få lavet det også. Hun er cirka 43 cm lang, hvor Dines er omkring 53. Så vejer hun 2505 gram, hvor Dines vejer lige omkring 3000 gram. Og jeg synes simpelthen, de er det perfekte match. Jamen, jeg kunne simpelthen ikke være mere tilfreds. Dog ved jeg ikke, hvad hun skal hedde endnu. Jeg har selvfølgelig haft nogle navne, som jeg havde tænkt, men jeg synes ikke, de er perfekte nok til hende. Så jeg må lige gå i tænkeboks og se, om jeg kan finde det helt rigtige navn til hende. I er velkommen til at skrive forslag, hvis I har nogle rigtig gode pigenavne. Men ellers så vil jeg også bare lige vise min lille nye pige frem her sammen med Dines. Jeg er så glad for dem begge to. Der fulgte også en maveplade med til hende, hvor jeg har fået malet navlen mørk, så den ser ud som om der er den der skorpe på, som de har de første dage efter fødslen. Men det er kun en, jeg vil bruge, når jeg skal tage billeder, hvor det skal se ud som om hun ikke har nær så meget tøj på. Det er ikke en, hun har på hele tiden, for det synes jeg ikke, det er
så rart at have den på. Men jeg er virkelig glad for hende. Hun har også indeni et bankende hjerte, ligesom Dines har. Så hun er helt perfekt. De er helt perfekte, begge to. Jeg er så glad for dem. Men nok herfra. Jeg håber, I har det godt. For en rigtig god aften alle sammen. Hej hej.